Vinger på vildspor. En dag kommer der en flyttevogn kørende. Det er familien Due, der skal flytte ind i deres nye hus. Vinger passer godt på, at der ikke sker hendes nye cykel noget. Og mor passer på, at der ikke sker lillebror noget. Imens bærer far alle møblerne ind alene. Efter flytningen går mor i gang med at lave mad. Det er torsdag, og så skal de have klatkager til middag. Far er ved at ruge lillebror ud, så derfor beder han Vinger om at cykle op til forretningen op på bakken og købe lidt syltetøj. Det er lidt svært for Vinger at finde ud af, hvad hun skal vælge. Der er så mange spændende slags syltetøj. Til sidst bestemmer hun sig for blåbærsyltetøj, for det er det bedste, hun ved, især til klatkager. Så skynder hun sig hjemad igen. Hun har sat glasset med syltetøj fast på bagagebæreren. Men hvor er der mange huse. Hvordan skal hun dog finde hjem? Så kan hun genkende den lækre duft af klatkager. Nu skal hun bare følge efter klatkageduften, så kommer hun hjem. Vinger lugter sig frem til et hus, som har en meget høj og smal dør. Hun kan ikke nå op til dørhåndtaget, så hun må banke på. Hej, siger Vinger. Bor jeg her? Nej, her bor vi, siger fru Giraf. Og vi skal lige til at spise klatkager. Jeg håber da, at du kan finde hjem igen, siger herr Giraf. Ellers må du komme herhen og spise sammen med os i stedet for. Da Vinger kommer ud, kan hun lugte, at der bliver lavet klatkager i huset ved siden af. Så er det nok her, jeg bor, tænker hun. I Sverige har det varit flera moln
Nej, så det är också lite nära mål till botten här borta i väster. Det har låter liksom lite riktigt störande och rösa ut under fördjupning upp mot Sydnorr till en början. Här finns också ett medelhavsområde som då snabbt fram över Nordsjön och nu i natt kommer det in över de västra delarna av Götaland och Svealand och sedan fortsätter det vidare mot nordost. Det här rör sig då mest om regn i Götaland och södra Svealand, men sen är det mest snöfall i nordvästra Svealand och i sydvästra Norrland. Det rör sig alltså först om nordost. Nordöstra Norrland så blir det till ibland klart väder. Hej, siger Vinger. Sydväst i de södra delarna. Och fortsatt milt med flera plusgrader i södra. Bor jeg her? Nej, her bor jeg, og desværre er der kun lige klatkager nok til mig selv, siger pingvinen. Kusterna i södra Sverige är det då Tullingbanan på västkusten och friska vindar också i de södra fjällen i Karlfjällen. Och det milda vädret fortsätter alltså som sagt även Men du har måske lidt syltetøj, du kan give mig. Efter mitt medelhavsområde passerar södra och mellersta Sverige här. Vinger kan lugte, at der også kommer klatkagedufte fra det næste hus. Det dufter dejligt, og det knurrer i hendes mave. Det er nok her, jeg bor, tænker Vinger. Hej, siger Vinger. Er det her, jeg bor? Næmen, stakkels lille fjervinge, siger den gamle Mariehøne. Ja, stakkels lille vingefjer, siger den anden gamle Mariehøne. Ja, siger de i munden på hinanden. Hvor er det synd. Nu har vi lige givet de sidste klatkager til vores søde vovse. Det er begyndt at regne, og Vinger bliver helt våd. Hun skynder sig videre til huset ved siden af. Her dufter der som et helt klatkagebageri. Halløj, råber Vinger. Halløj, bor jeg her? Men ikke en eneste lille rotte hører, hvad Vinger siger. Alle spiser klatkager, snøfter Vinger. Og alle er hjemme, undtagen jeg. Men i det her hus bliver der vist også bagt klatkager.
Hej, siger Vinger. Bor jeg her måske? Nej, her bor vi, siger bæverfar. Men tag dig en klatkage, hvis du har lyst. Og bagefter kan du hjælpe os med at bygge. Nej tak, sukker Vinger. Jeg vil hellere hjem til mor. Nu er det rigtig begyndt at knurre i Vingers mave. Så kan hun pludselig lugte en ganske svag klatkageduft fra huset ved siden af. Her må jeg da bo, tænker hun. Nu skal det altså være mor, der lukker op. Først kan Vinger ikke se noget, fordi det er så mørkt. Men så rejser alle dunene sig på hendes hoved. For deroppe under loftet hænger hele familien Flagermus. Og de knasker klatkager i sig, der er røde som blod. Jeg er ligeglad med, hvem der bor her, tænker Vinger. Bare det ikke er en flagermus. Vinger tror knap sine egne øjne. Men der er du jo, siger mor. Det er godt, for jeg er lige blevet færdig med klatkagerne. Og der kommer du med syltetøjet, siger far. Da Vinger kigger ud af vinduet, skinner solen. Og da hun kigger ud af døren, skinner solen også der. Nu kan Vinger endelig spise sig midt i mors klatkager. Og mens hun spiser, fortæller hun om alle de naboer, hun har mødt, og at man faktisk kan se uden på huset, hvem der bor der. Det er jo fint, siger far, som er postbud. Så ved jeg, hvordan jeg skal dele posten ud i morgen. Ja, fra nu af er det ingen sag at finde hjem igen, siger Vinger.